Ja. Hvor mange skal du have? Nå, du skal bare have en. Hallo. Kan jeg få en, tak? En tak. Nej. Nu tror jeg skal have 6 en gang. Du har en dag tilbage. Nu skal jeg gøre. Nu er det. En tegn på min firmakonto. Ned, shop den bil, som altid har tænkt på. Nabo, hallo, det er en anden, ja. Hvem spiller? Du skal også sige et eller andet, Janne. Nå ja. Det var det. Ja. Jamen, Oj, ja. og jeg må lidt ud. Det vil jeg da. Hvad har det mig så meget? Så var jeg musik. Nej, hold da aben. Den får jeg. Tak. Sådan jeg på. Han siger til hende. Han ser og lever nede i hende. Nede og ser nede. Han slår pænt. Så jeg gør forbi. Han arbejder på. En dag tilbage. Lev mens du gør det. Elsk mens du tør det. En dag tilbage. Lev mens du gør det. Elsk mens du tør det. En dag tilbage. Lev mens du gør det. Elsk mens du